Hej 5-dag. Vi skal se på rigtig rækkefølge. Og med rigtig rækkefølge, der mener jeg, hvad er det, man gør først, når man ganger og deler og plusser og minuser. Det skal vi se lidt på. Det første, man altid skal gøre, det er at regne parentesen ud. Derefter skal man gange og dele. Og som nummer 3, der skal man plusse og minuse. Og alle de her ting, der gælder det, at man tager altid stykket fra venstre mod højre. Vi tager et eksempel. 2 plus 8 gange 4. Og vi husker, at det er altid fra venstre mod højre. Men vi skal se på, hvad var det, der var vigtigst her? Det første, det var, er der en parentes? Det er der ikke. Derefter, så skal vi så se på, er der gange eller dele? Og det er der. Vi har et gangetegn lige her. Og det betyder så, at vi skal gange først. Så det gør vi lige. Vi siger 8 gange 4, det giver 24. Det skriver jeg lige herop. Og så tager vi igen, som vi gjorde før, fra venstre mod højre. Og nu har vi et plus her. Så siger vi 2 plus 24. Det er lige med 26. Så resultatet, det er 26. Vi prøver med et nyt eksempel. Her står der parentes. Den har vi der og der. Parentes 26 minus 4 plus 2 gange 3. Hvis vi går tilbage til huskereglen, så var 1, det var, at vi skulle regne parenteserne ud først. 2, det var gange eller dele. Og 3, det var plus eller minus. Og her der har vi jo en parentes, så det er den, vi skal regne ud først. Og parentesen, den er 26 minus 4. 26 minus 4, det giver 22. Det skriver vi lige herop, så vi kan huske det. Så skulle vi se, der er ikke flere parenteser. Så går vi til regel nummer 2. Er der nogen gange eller dele? Ja, der er en gange der. Det vil sige, at nu skal vi gange den. Og 2 gange 3, det giver 6. Nu har vi lavet parenteserne, og vi har lavet gange og dele. Der var altså ikke nogen dele. Så nu skal vi til at se, om der er plus og minus. Og det er der jo lige der. Og igen, så er det fra venstre mod højre. Så 22 plus 6, det giver 28. Så resultatet det er 28. Nu skal I lige prøve at regne selv. Og på nu at huske først parentesen, så gange og dele, og så plusse og minuse. I får parentes 25 minus 5, parentes slut, plus 3 gange 3, og den anden, den er 2 gange 8, minus parentes 8, plus 6, parentes slut. Prøv at regne de to ud, og så skal I prøve noget andet lige bagefter. Se, når man ganger i parentes, så gælder der nogle specielle regler. Nemlig, at det tal, som står uden for parentesen, og som skal ganges ind i parentesen, det skal I gange med hvert tal inde i parentesen. Så 5 gange 2 og 5 gange 5. Vi tager først 5 gange 2. Det giver 10. Det skriver jeg heroppe over. Og 5 gange 5, det giver jo 25.
25. Og så husker jeg lige at plusse det til sidst. Og så får jeg det til at give 35. I skal lige have et stykke. I får nemlig stykket 2 gange parentes 6 plus 8 parentes slut. Husk først at gøre gange ind i parentesen, og derefter læg dem sammen. God fornøjelse.